Vi har sammen med Naturdrukkeriet i Hørning besøgt Dan Forell i Grindsted, som er Europas førende og største producent af røget ørredfileter. Dan Forell udnytter ca. 40% af hver øre til filet. De resterende 60% bliver til fiskeolie og protein af høj kvalitet. Det er denne fiskeolie, som Naturdrukkeriet i Hørning sælger. Det vi er interesseret i, det er restproduktet, som vi bruger til at presse olie. Helt frisk, dansk produceret økologisk olie, som vi sælger i danske indkøbsforretninger. Der laves jo mange olier af den ene eller anden slags. Hvad føler du helt personligt er det helt specielle ved netop den her olie? Det specielle det er for det første, at fisken den har levet i et miljø, der ikke har været forurenet. Det er jo det, der er et største problem i dag i verdenshavene. Det er, at de er forurenet med tungmetaller, dioxiner, plastik og alt andet. Og derfor er man nødt til efterfølgende at behandle den olie, der kommer ud af den produktion. Og det er nogle dambrug, som I selv har? Det er dambrug, vi selv har. Og derfor kan vi garantere, at det, vi leverer, det er startet fra start til slut i den rigtige måde. Det andet, der sker med det, der er fanget ude i verden, de olier, der findes i dag, det er, at fra fisken bliver fanget, til den ligger som olie i et glas eller i en kapsel, der går mange gange 2 år, hvor vi kan gøre det på en uge eller sådan noget. På Naturdrukkeriet har vi ikke altid været lige begejstret for fiskeolie, fordi fiskeolien udvindes af fiskenes lever, og mange af dem er også raffineret og ligger længere tid. Her på Danforhold, der er den produceret helt frisk. Vi ser fisken komme levende ind, hvor den bliver fileteret, og det, at den er dansk produceret, kontrolleret i dambrug her i Danmark, og transporteret ind på under en time til stedet her, hvor de bliver fileteret, det er jo nogle af de ting, som vi har som store ønsker. Vi har en stor krav til vores råvarer, hvor vi har et kæmpe ønske om også, at det er dansk produceret, og her får vi løst begge udfordringer. Når fisken er blevet fileteret, så ryger biprodukterne og fraskæret en vej, og fileterne en anden vej. Biprodukterne de løber ned i trakten, fra trakten der bliver de sendt ind i olieproduktionen og i hele olieanlægget. Og fra det øjeblik der er det et lukket system, hvor den ikke kan få det til at gå i forrøgnelse. Og derfor forbliver det frisk, indtil det kommer ind i olieproduktionen. Jamen det vil sige, at vi har nogle unikke muligheder, den måde vi arbejder på. Vi bestemmer selv, hvilken miljø den skal leve i, og den måde den skal opvokse i. Og de muligheder har vi sådan set bare dyrket til at lave en fisk, som også har nogle ernæringsmæssige kvaliteter, som er helt unikke. Ja, hvorfor gør man ikke det andre steder i verden? Det gør man ikke, fordi vi har den mulighed, at fisken kommer levende ind, og hvis ikke den gør det, så går den i forrøgnelse i det øjeblik, man slår den ihjel, putter den i en kasse og begynder at transportere efterfølgende. Vi har kun få minutter, hvor man normalt har dage, inden man kan processe biprodukterne, og det er det, der gør forskellen. Det I hovedsageligt producerer og blandt andet eksporterer, det er jo filer, ikke også? Det er det. Men hvad så med det her fiskeolie? Hvordan er det kommet ind i billedet? Jamen, det er ikke lidt ud fra den samme ambition igen, at vi bruger kun 40% af fisken til at lave filer og menneskelige madvarer. Og det er jo for lidt i min øjne. Jeg vil helst, med respekt for produkter og naturen, så skal vi bruge alt det, som vi tager op og bearbejder. Og det har vi så gjort ved at lave fiskeolie ud af det.